Altså, jeg talte med min nevø om det. Jeg prøvede at sige til ham det der, men han sagde, at han havde også prøvet at redde en med en voksenulykke. Og det er respekt for det, og det er godt, at han har gjort det 100%. Og så ikke, det er jo ikke noget med at overgå hinanden. Og så spørger jeg så, jamen, altså, et voksenulykke, ja, men altså, så han vidste godt, hvordan det var, så jeg var altså ikke den eneste, der havde oplevet folk, der havde været ude for noget voldsomt. Nej, men så spørger jeg så, hvor længe det så varer før den her, efter det der drukne halløj. Undskyld, drukneulykke, han overlevede dem der 5 minutter, eller en halv time eller andet. Det var han så selv igen, ikke? Og det var godt, det var det samme som med min mors epilepsi anfald. Det var din med ambulancen. Jeg tror 2 sekunder før ambulancen kom, der blev hun også så selv igen. Jeg troede, jeg var ved at dø. Og gudskelov, tak for support, fordi vi skreg, at vi har skreg, ikke? Men i skoven. Men det var bare... Jo, men det er også... Jo, men det er, jamen, jeg ved det godt. Jeg tager alting meget nært og bliver meget hurtigt ud af den. Jeg prøver at sige til dig. Jeg prøver at sige til ham. Jamen, min mand har været bevidstløs, han har ligget i koma, han havde opereret flere gange. Jeg besøgte ham på Rigshospitalet og brændt over hele kroppen, han lå med slanger og alt muligt. Konstant vagt på, jeg skulle lige passe på, at jeg overhovedet måtte komme derind. Jeg fik lov til at komme derind, fordi jeg lige ville hilse på ham, ikke? Det var meget, meget alvorligt. Han har været bevidstløs. Altså, er det koma eller respirator? Han er i hvert fald ikke sikker på, at manden overlevede. Jeg kan ikke engang huske, hvor lang tid det var. Flere uger i hvert fald. Eller, det var i hvert fald ikke... Det var ikke noget småtingsafdeling. Hvorfor tror man ikke på folk? Når jeg siger sådan noget, jamen det vidste du vidste godt, du havde også prøvet at gøre og hjælpe andre. Og sådan. Det var jo mange, der var lærte at prøve at slukke ind på andre mennesker. Så spørger jeg, hvor normalt er det her i Danmark, at folk sætter ind til sig selv? Jamen det sker vist ret tit. Nå, okay, så jeg overreagerer, og du mener ikke, du har pligt til at snakke med mig om det, eller spørge ind til det, eller informere mig om noget som helst, eller informere ham, eller om det sker jo hele tiden. Det er der mange, der gør. Jamen, jeg har søgt på det, der sker. Og du har også prøvet at redde folks liv, og det har de prøvet før. Sådan. Jeg kendte også ikke, det var brandmand. Min egen mand har også reddet en person, der var ved at dø. Altså, men der var det ikke forskel på folk. Men det skal jeg ikke tage så tungt. I hører ikke efter. Og jeg må ikke gå ud og sige, at der ikke er respekt omkring en. Hvorfor vil jeg ikke få informationer? Hvorfor der ikke er nogen, der vil forklare mig noget som helst? Og hvorfor I bagatelliserer og siger, at det er helt normalt? Det sker hele tiden. Og når jeg så ringer til personalet på et hospital, også til min mor, der lå for døden. Vi er altså på arbejde. Vi skal altså tage os af en patient. Jamen, det forstår jeg godt. Jeg er hendes datter. Undskyld, hvis jeg forstyrrer jer, når I laver noget alvorligt. Det her, det handler vi jo altså nødt til at lægge røret på, fordi vi skal jo altså redde ham. Det her, det er jo altså alvor. Det har jeg fundet ud af, det har jeg prøvet at fortælle jer i årevis. Det er bare forstår, at jeg er sur. Den her Olivia skræk her, der jeg bor herinde, ikke? Jamen, ingen har spurgt, ingen har forklaret, og det er jo bare fuldstændig normalt, at der er masser af mennesker, der sætter ild til sig selv hele tiden, og er bevidstløse i halve år, og taler i tunger, og i tåger, og ligger i bælte, og dødstrusler, og selvmordstrusler, og psykoser, og bo sammen med folk, der har kraftigt psykotiske og vrede, og stikker af, og smadrer deres telefon. Det er helt normalt, at folk omkring en, de har prøvet at skyde hinanden, og slå hinanden ihjel, men det, jamen, det sker jo hele tiden, lille søde mig, eller nej, jeg vil gerne være sød, ikke? Altså, og jeg er let bevæget. Jeg er nem at hylde ud af den, og psykiatrifolken siger, tag den lige med ro, altså, jeg er måske lidt ængstelig eller alt andet, og han er også eller noget af et skrat, hva? Altså, det sker jo hele tiden, og, jamen, som en eller anden pædagog sagde, jamen, der er jo ikke bandekriminalitet der mere, come on, move on, ikke lave noget kreativt. Hvorfor forstår I? Hvorfor vil I ikke høre? Jamen, lille, sjove, søde choco. Jamen, efter jeg har noget psykisk. Jamen, har du en diagnose, så er det jo ikke der, vi skal hen. Fordi vi har jo noget at gøre med nogen, der har været ude for noget alvorligt. Jamen, altså, han faldt ud op i en skudulykke i går. Han satte ind til sig selv og ligger på vestis. Har han det? Nå, hvordan går det med dine tegninger? Har du fået lavet noget mad? Hvad skal du have at spise? Jeg skal have spaghetti og kødsovs. Har du prøvet at putte paprika i, fordi det smager skidespændende? Nej! Og jeg må ikke være sur. Jamen, skal vi ikke drille hende lidt? Det er sikkert alt muligt, man bare siger. Nå, men, jamen, jeg har, altså, jeg, nu har jeg også været ambulancefører i flere år, så jeg har prøvet at opleve folk i alvorlige katastrofer. Så jeg har fået PTSD. Det har vi også begge to. Har du nogensinde hørt, hvad vi selv har oplevet? Jeg skal nok lade være med at prale.